ser jeg lige, om jeg kan få det i med en hånd her. Og den låst. Sådan ud. Jeg plejer at bøje den her låg her helt op under, så den bliver der, fordi jeg skal have den her adapter på. Sådan. Så har jeg adapteren på også. Der er lidt træng. Så sådan ser det ud, når det sidder på. Det går okay.